Ahora vuestro nuevo expediario, el aventurero Feliz Carmelo, va a llevaros en un viaje en las cuevas profundas de el Masnou. Så, nu skal vi ind i de mørke grotter. Se. Så skal vi herind. Der er sådan et rum dernede. Altså, det har jeg aldrig set før. Hvis man kommer længere op, så kan man altså sådan. Altså, det her det blev bygget til man arbejder hernede. Ja, det er rigtig mega sejt. Wow, jeg glæder. Så lad os gå den her vej. Der er lys. Sigte. Det siger også. Ja, det er kun rygter, der spredes. Men at der bor et monster hernede. Altså, det ved jeg ikke helt, om jeg tror på. Nej. Så lad os gå tilbage. Så har der bare været mænd herinde. Det er da helt utroligt. De bare hakket alt det her. Skal vi lige prøve at gå herop? Ja, det skal vi. Jeg har fået sat i underbukserne. Helt ind til væggen. Nu skal vi tilbage. Hvad var det? Nej, jeg tror det er monster. Monster! Hjælp! Nej, kommer monsteret? Hjælp! Jeg tror jeg slår fra det. Hvor godt. Hjælp! Nej, monsteret! Hælde på mig. Hjælp! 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 Jamen, det var bare alt for det. Wow. Jeg vil ses. Hej.